Hvad så allesammen, velkommen til den her video, det er MG Jørgensen tilbage med en ny video. Det er i dag, hvor jeg filmer den her video, jeg ved ikke, om I ser det, om det så er 1. december, men jeg, i hvert fald på det her tidspunkt, jeg filmer den her video, er det 1. december. Og jeg tænkte, og det er søndag, så jeg tænkte, jeg vil lave sådan en lille serie, sådan en adventskalenderserie, det hvor hver søndag i advent kommer der et afsnit, der er 4 afsnit, for der er 4 søndage i advent, hvor der så sker noget. Det er ikke noget specielt, eller mega mindblowing eller noget. Det er bare lige noget, jeg bare lige har fikset sammen, som jeg synes kunne være mega sjovt at lave, og mega grineren. Så hver søndag, så kan I se det her. Gå ind og subscribe, så I kan se alle 4 afsnit, når de kommer. Og ellers så vil jeg bare gå i gang med den her video, og håber, I kan lide den. Igen, det er ikke noget vildt og voldsomt, så bare nyd det. Skriv, hvis I godt kan lide det. Så ja, lad os begynde videoen. What the actual F? Oh my god, hvad er der sket med mit ansigt? Nej. Hvad dag er 12 minutter i dag? De kunne være på vej mod nord. Okay, hvis det er krig, de vil have, så er det krig, de skal få.